Ja, god aften. I dag skal vi prøve på bage danske wienerbrød. Velkommen, Preben. Dags, Preben. Ja, nu skal vi altså begynde dog at bage. Ja, men først så tager vi en lille en. Ja, det gør vi sgu sagtens. Ja. Yeah. Hver gang. Skål. Ja, det var dejligt. I. Ja, og nu skal vi altså begynde at bage. Ja. Skal vi ikke begynde at bage? Nej, nu skal vi have en lille en. Ja, det skal vi have. Ja, ja. Sådan kommer den. Ja. Siger du. Det. Skål, du gamle. Ja, skål, du gamle. Og nu skal vi bage. Det er tungt arbejde. Man må have en lille en. Ja. Ja. Og I, hvor blev jeg træt i mine armer, du? Ja. Ja, så tager vi en lille en. Det skal vi ikke have mere. Nej, kun en lille en. Ja. Ja. Sådan. Ja, du. Ja. Så var det prøvet og snuset og fikset og færdig. Ja, de ser dejlige. Skal vi have en? Det ser dejligt ud. Ja, men så må vi have en lille en kagesnaps. Nej, det skal vi ikke have. Skal vi ikke have en kagesnaps? Vi skal ikke have en lille en, vi skal have en stor en. Skal vi have en stor en? Ja, der står en færdig stor. Hver gang. Ja, hver gang. Men så må vi sige til de svenske siger, at det går naturligvis lige at brede med et alkoholfrit alternativ, som renert